Nu går jeg lige ud til Henrik. Han ved ikke, jeg kommer. Vel, Lulu? Fordi det er ret impulsivt, fordi han sidder derude og laver et eller andet. Og jeg kunne egentlig godt tænke mig at vide, hvad er det, far laver derude? Så lad os lige gå ud og kigge. Han ved ikke, jeg filmer. Hej, skat. Det er sådan lige lidt impulsivt. Men du sidder og laver et eller andet. Og det er jo sådan her, vores hverdag nogle gange kan se ud, og jeg ved faktisk ikke helt, hvad det er, du sidder og laver lige nu. Nå, men skal du vide alting? Det skal jeg. Og vi har ikke noget lyd på eller noget, fordi det er bare noget, jeg lige har tænkt mig at lave en video om her. Fordi det er jo sådan, nogle gange så sidder du der og tænker en hel masse tanker om nogle videoer, vi skal lave. Og det tror du, det er det, jeg sidder og laver? Det tror jeg, det er det, du laver nu. Men jeg ved ikke, hvad det omhandler jo. Se, så du har egentlig bare puttet ned i hullet selv. Ja. Og du ved i bund og grund ikke, hvad det er, jeg sidder og laver. Lige præcis. Så nogle videoer, jeg skulle lave, det kunne lige så godt være en fødselsdagssang til min mor. Ej, så håber jeg ikke, det er det. Jeg håber ikke, det er det, jeg filmer. Eller du er i gang med noget helt tredje. Men det er jeg ikke. Vil du vide, hvad jeg laver? Ej, så håber jeg, det er noget med hun at gøre. Og min mor er da også en slags tæve. Ja, det er hun. Undskyld. Nå, men hvis I vil vide, hvad jeg sidder og laver. Du skal nok tale højt, for vi har ikke noget lyd på. Nå, hvis I vil vide, hvad det er, jeg sidder og laver, så sidder jeg her med en computer, en laptop, og så tænker jeg, okay, så sidder du med et stykke papir. Det er jo sgu da noget gammeldags. Du kan da lige så godt bare skrive på din computer. Det gør jeg ikke. Jeg har det godt med at skrive på et stykke papir. Og hvad er det så, jeg skriver? Det er ikke en fødselsdagssang. Det ser sådan her ud. Det er som jeg sidder og skriver lige nu. Og jeg skriver faktisk om nogle nye videoer ind til vores univers. Ej, det var godt. Så du ramte rigtigt. Så du ramte rigtigt hul, kan man sige. Så det gør jeg. Ja. Hvad handler det om? Jamen det handler... Jeg synes, der mangler noget forståelse for... en masse myter derude. Kald det myter, kald det hvad du vil. Der er en masse... det ene og det andet, tredje og fjerde. Og det vil jeg gerne skrive lidt om. Og det vil... Jeg vil ikke skrive myterne, og vi rører med myterne, det må man selv om. Men jeg vil gerne skrive om, give min erfaring, og lave videoer om erfaringen med, hvad er min erfaring igennem de sidste 12 år omkring vores hunde. Lever vores hunde i en flok? Ja, det gør den, det kan de jo ikke. Er vi også et flokdyr? Hvad sker der? Når vi er en flokdyr, og hunden er et flokdyr, vi så lever sammen, så er vi jo rent faktisk bare en stævleflok. Som er en falsk flok, kan man sige. Og så skriver jeg lidt om grupperinger i det. Skriver noget om dominans og lederskab, misforståelser. Og så har jeg skrevet noget om hierarki. Findes det? Findes dominans? Findes hierarki? Hvis det findes, hvordan ser det så ud? Hvor er børnene henne i alt det her? Hvor det her, jeg vil godt sige gammeldags, med det her med at gå ud af døren først. Om det er, fordi du er den store, stærke leder, eller fordi det er, at du så viser, at det er dig, der har de store kræfter. Er det derfor, vi går ud af døren først? Eller er det ikke? Eller er der måske en anden forklaring på? Er det måske bare praktiske årsager? Og jeg sidder faktisk bare og laver nogle videoer om det, jeg skal gøre nu her. Det er flokdannelse, pseudoflokken og grupperinger, lederskab, mentor, dominans og hierarki. Og det er sådan set det, du har taget mig på sengen, skulle jeg sige, på morgenkaffen mad. Ja. Så det er det, jeg sidder og laver, skat. Det synes jeg også er rigtig godt. Og det er... Det er selvfølgelig videoer. Det her det kommer til at være videoer, som der kommer ind i vores online univers. Der kommer selvfølgelig nogle små sneak peek også ud på de forskellige sociale medier, som vi også kører på. Men det er rigtige videoer ind til vores online univers. Så det er det, jeg sidder og skriver op. Fordi jeg synes, der mangler, ikke kun i vores univers, men generelt, så mangler der... Det er også rigtigt. Det er også fordi, jeg synes jo også, at der sker en rigtig mange misforståelser, hvad angår, hvordan med træning med hunden, fordi at man måske træner efter nogle
en måde, man tror, at hunden tænker på, som den slet ikke tænker på. Ja, hunden har jo slet ikke den samme hjerne som os, så det handler også om, det her handler også om hundens hjerne. Ikke? Det er din lille hjerneskab, det handler om. Ja, det er din lille hjerne, det handler om. Om hvad er det, der sker inde i vores hunde? Og hvorfor er det, det sker? Og kan vi overhovedet betragte os alle sammen til sammen, altså mor og far, to børn og to labrador, kan vi overhovedet betragte det som en flok? Ja. Det kan altså røbe her, at det er vi ikke. Vi er en sævdeflok. Og det er sådan set bare det, der ligger i det. Og det kommer der selvfølgelig en masse videoer ud over, om hvorfor det ser sådan ud. Og hvorfor. Og hvordan vi så skal agere. I min verden. Så det er video omkring det. Så det er det, jeg sidder og laver. Og så kan vi da også lige reklamere med, at flyrejsen med Lulu kommer ud i næste uge. Nå ja. Og du skal lige være hjem igen, ikke? Ja, og så, vi har jo lavet en serie med at flyve med sin hund, og så har vi også lavet en lille serie om at lave langliner, og hvorfor vi har forskellige længder på vores liner, og hvad man kan bruge dem til. Så det var bare lige en lille reklame, men de kommer ind i næste uge. Men, så, men hvis man er betalt for ikke at få reklame, hvordan får man så det væk, du lige har sagt? Nej, pjat. Nå. Det er nok om det, men det var, så var det ikke helt åndssvagt, jeg gjorde det her, som jeg gjorde. Nå. Jamen, men, så vil jeg da kun sige god søndag. Det vil Lulu og jeg også. Ja. God søndag til jer derude, og ja. så arbejder jeg lige færdig, fordi at, jeg er sådan set inde i mit moment lige nu. Så vi ses derude.